Hvad er det, vi skal snakke om i dag? Peter Plys. Peter Plys? Ja. I dag der skal vi snakke om Peter Plys. Så velkommen til Læsehulen. I mere end 100 år, så har børn og forældre altså læst de her fantastiske historier fra 100-meterskoven om verdens bedste lille Peter Plys. For jeg har fået gæster i studiet, nemlig jer, Ea og Willy. I kan godt fortælle mig lidt om Peter Plys, kan I ikke? Ja. Ja. Willy, ved du, hvem Peter Plys han er? Ja, en bjørn. En bjørn? Ja. Ved du også, hvem der ejer ham? Ja, Jakob. Det gør Jakob. Er det noget med Jakob også har andre bamser end Peter Plys? Han har denne her. Et æsel. Det er et æsel. Og den hedder faktisk også æsel. Hvordan er æsel? Han er sådan meget trist, og hans hale, den er sat fast med søm, og den er ikke blevet syet, så derfor taber han den rigtig tit. Er det noget med, at Jakob også har en bamse, der hedder Grisling? Ja, yep. Hvordan er Grisling? Han er den mindste af dem alle. Ja, han er nemlig den mindste af dem alle sammen. Han er ligesom meget, meget bange. Er han meget, meget bange? Ja, Ja. meget skrækslagne. Og hvad så med tigerdyr? Den kan rigtig godt lide at hoppe, og det kan rigtig godt lide frokost. Og lidt frokost. Hvem er Ninka? Ninka er en kanin, og han er ikke ligesom alle de andre. Han er meget sur, altid. Er det noget med, at der også er en kænguru? 2. De hedder Kingo og Kingobar. Ja. Og hvordan er Kingo? Er der nogen af jer, der kan huske det? Han kan rigtig godt lide at have det sjovt, Ja. og han kan også godt lide æbler. Ja. Hvem tror I er bedst at kramme med? Det er Peter Plys. Det er helt klart Peter Plys. Han er en bjørn, og han er blød. Blød. Han er en bamse, og så sidder han sådan her hele tiden, når han ikke er sådan... Så han er lige klar til at blive krammet? Ja. Ja. Hvem af alle dyrene er så den sjoveste? Æsel, fordi han hele tiden taber halen. Jeg synes, det er Peter Plys, fordi han altid vil have honning. Fordi han altid vil have honning? Ja. Ja. Skal vi læse starten, hvor vi hører om Peter Plys første gang? Ja. Her kommer Peter Plysbjørn. Bum, bum, bum. Bum, bum, bum. Kurrende på ryggen ned ad trappen efter Jakob. Han ved ikke bedre, end at det er den eneste måde, hvorpå man kommer ned ad en trappe. Men under tiden føler han, at der måske er en anden måde. Hvis blot han et øjeblik kunne lade være med at dumpe fra trin til trin og tænke sig om. Og under tiden føler han, at det er der måske alligevel ikke. Men nu er han i hvert fald kommet til foden af trappen. Og må jeg præsentere ham for dig. Peter Plys. Hvad er det, der er så sjovt ved at læse Peter Plys? Det er, at det er dyr. At det handler om dyr? Ja. Om hvordan det ville være, hvis jeg var Jakob. Hvordan det ville være, hvis du var Jakob? Ja. Ja. Peter Plys har i hvert fald formået at holde børn og barnlige sjæle totalt fanget i deres hyggelige univers i mere end 100 år. Og som man kan høre på Ea og Willy, så er bøgerne stadig mega hyggelige at dykke ned i. Tusind tak, fordi I havde lyst til at komme. Og hvis I kunne lide, hvad I så husk at følge med og abonnere. Okay.